Jeg har dummet mig. Jeg har virkelig, virkelig dummet mig den her gang. For helvede altså. Kan jeg vide, hvornår min elskede kommer hjem, så jeg kan fortælle ham den rigtig gode nyhed, jeg har til ham. Det er så lang tid siden, han har været forbi. Hvad må han gå og lave? Puha, det er hårdt at være gravid. Undskyld, hvad er du? Er du gravid, sagde du? Ja, er det ikke en dejlig nyhed, skat? Jo da. Jesus. Hvor jeg savner ham. Bare han snart kommer. Jeg har et problem. Hvad fanden skal jeg fortælle Blondie? Nu synes jeg altså, jeg har ventet i lang tid. Jeg ved virkelig ikke, hvordan jeg skal sige det til hende. Jeg elsker dem jo begge to. Men måske jeg kan betale mig fra det. Jeg har jo trods alt rigtig mange penge. Jeg er jo en rigmand. Hey dude, jeg kan da godt underholde Blondie. Jeg forstår det simpelthen ikke. Hvorfor kommer han ikke? Han har jo lovet det. Det er jo ligesom om, at han ikke gider mig mere. Altså, Blondie, du ved jo, hvordan rigmænd er. De har pisse travlt, ligesom. Prøv at se hende den gravide derovre, pis. Det kunne have været mig. Er der nogen af jer, der har set min mand? Han forsvandt, da jeg havde overrasket ham med den glædelige nyhed. Vi ved jo ikke engang, hvem det er. Vel, pis? Nej. Min mand? Det er jo rigmanden. Er rigmanden din mand? Jeg tror, jeg får lidt problemer nu. Bare en lille bit smule.